så alle sammen. I aften vil der komme noget sandsynligvis med Andreas og mig. Vi vil spille 4 timer eller 5, jeg kan ikke huske det. Og det bliver sjovt. Det håber jeg i hvert fald. Så glæd jer til det. Ellers kommer der bare noget med mig, der spiller Minecraft. Så det er jeg spændt på. Skal vi gøre der? Skal vi være der? Jeg skal ind se, hvor godt det går med farmen. Det går fint. Du kunne lige se sådan der. Vi skal hugge noget sten. Det skal vi nemlig. Jeg kan da få det lavet om. Hakket noget sten, ikke hugget. Det gør. Sten, kom nu. Ikke? Kom nu. Ikke? Et fede ikke. Nej, det må man ikke sige. Kom for Fyn. Muligvis kommer der noget med Andreas og mig. Aner det ikke. Og jeg har jo sagt, at jeg kan sove det og alt det der. Så jo, og jeg vil rigtig gerne spille med jer, hvis det er. I spørger. Jeg skal bare vælge, hvad for spil. Counter. Det vil jeg gerne spille, hvis det er det. Warhammer for 3. Jeg har lovet jer, det kommer. Og det kommer også på et tidspunkt. Men, hør nu her. Hør godt efter. Jeg ved ikke det. Hvornår jeg køber det. Så. Ej, jeg gider ikke til det der. Så. Ja. Jeg tror også faktisk det var det. Så